Og lige med bånd. Okay, lidt tilbage. Tilbage? Ja, det er godt. Ja, det er fordi, det er utroligt. Det er ikke langt nok til nogen. Det var meget. Prøv at se den. Hvis jeg var dig, så havde jeg kraften, der hopper over for længe siden. Ja, det er det. Ja, det er en eller anden fejl, det der. Det er fejl. Det kan man være så lille, så det ikke skal vaske i en vaskemaskine. Bare om at stille en af hver side. Hvor langt? Hvad kan den det? Så kan den godt. Ej, det var ustabilt. Ej, altså nu... Men det kommer over at stå, sådan kommer just på... Nej, det kunne man ikke, altså. Det kan ikke låses. Det kan ikke.